Enhver kvinde bør vide om en mand, at han skal have ro til at se sit Champions League. Hvis ikke mænd får noget tid for sig selv og får lov til at drikke nogle bajer og komme ud og være lidt alene, så kommer det ikke til at holde. Du skal aldrig forstyrre din mand, når han mediterer. En kvinde bør ikke forstyrre sin mand, når han er i gang med at lave noget. Fordi man ved jo godt, at mænd kan ikke lave to ting på én gang. Det er vigtigt, at en kvinde ikke ringer 6 gange, når man er ude med gutterne for at se fodbold. Det, du ser i din mand, det er også det, du får hen over tid. Tænk på det ligesom et frø, du planter, og så hælder du noget på hver dag, så bliver det til en plante til sidst. Hvis du hælder på, at det er en fantastisk mand, du har, og han fungerer fantastisk, så kommer han også til at fungere fantastisk. Det, der undrer mig ved forskellen på mænd og kvinder, det er, at min kone, hun kan lave et timelangt referat, når hun har været ude med sine veninder. Og når hun så spørger, hvad har I snakket om, hvis jeg har været ude med drengene? Så kan jeg egentlig ikke fylde mere end 1 minut eller 2, for vi snakker ikke rigtigt om noget. Ikke noget med dybde i hvert fald. Når mænd er sammen alene uden kvinder, så taler de jo selvfølgelig kun om fodbold og øl. Og udleverer på ingen måder deres koner eller kærester derhjemme. Det er klart, det er rent professionelt. De snakker om livet og snakker om et eller andet, som man har som mål i livet, hvor man kan fortælle om, hvad man går og laver, og også måske få noget input til. Mænd føler sig klart mest maskuline 5 minutter over 12 hver lørdag, når de lige har lavet et virkelig godt radioprogram. Mænd kan godt lide at konkurrere og blive udfordret og vinde den konkurrence, eller klare sig godt. Så hvis ens projekt er ens kvinde og tilfreds til hende, så føler man sig også maskulin, når det lykkes. Altså, vi kan godt prøve at spille fodbold eller stille os ud i en skov nøgne og råbe og sådan nogle ting, men det er først, når I dejlige damer, I bakker os op og ligesom tror på os, at vi virkelig kan træde i karakter som mand. Hvis en mand begynder at tænke over, at han skal slå brættet ned, og han skal skylle tallerkenerne af, lige inden han sætter dem i opvaskemaskinen, og alt det der lir, som kvinder gerne vil have, hvis han først begynder at glemme det, så er han jo i virkeligheden ikke en rigtig mand. Det der jo sker med sokker på gulvet, det er jo, altså, der ligger de jo i princippet fint, og toiletbræt skal jo heller ikke være slået ned, det kan jo også være slået op. Men det der jo sker, og det er jo lidt ligesom med børnene, det er, at der er nogen, der samler sokkerne op, når de bare ligger på gulvet. Der er også nogen, der slår toiletbrættet ned, så derfor så bliver man jo bare ligesom ved med det. Hvis det ikke er noget, man selv oplever, at man får problemer ud af, eller skal sørge for senere, så giver man det ikke sin opmærksomhed. Mit kæreste ejer min computer. Det lyder trist, men det er simpelthen alt, hvad jeg har og ejer af professionelle ting, det ligger på den computer. Jeg prøvede at miste min iPhone i 2 måneder, og det var virkelig irriterende. Og så fandt jeg ud af, at det måske var mit kæreste. Det, som mænd sætter størst pris på, det er selvfølgelig deres kæreste, deres familie og den slags ting. Men det er jo ikke noget, man ejer. Nogle gange tror jeg bare, at kvinder skal lære, at det behøver ikke at være så kompliceret, eller vi behøver ikke at skulle hives med i teateret, eller på andre måder underholdes. Bare der er mad og bajer og sex. Så er vi glade.